Hej YouTube. Det her er den første video med Game Racer, og ja, jeg bruger Bandicam. Jeg skal lige sætte det sådan der. Jeg har fået nyt headset, og vi skal prøve at spille Minecraft. Ja, jeg skal nok sætte lyden lidt ned, hvis I ikke kan høre det. Og jeg har lige fået en ny harddisk i min computer, så jeg har ikke prøvet at optage endnu. Men jeg ved ikke, om det lagger, eller om det er overhovedet. Jeg skal bare lige hurtigt ind i indstillinger. Jeg skal lige 15. Og her er skyer. Jeg beklager, men det er sådan, det bliver. Shit, den skal lige load verden. Man, det skal lige load verden. Sorry. Okay, kom nu. Load videre. Load færdig. Load da for pokker færdig. Undskyld, hvis jeg bliver ved med at råde med det her i ret lang tid. Det er map-niveauer. Det er, hvordan at du skal kunne se verden. Om den skal sådan der. Nu tror jeg, hvis den har loadet verden færdig. Jeg tror stadig, lyden er lidt for høj. Så må det være bedre. Nå, det her, det er i hvert fald første episode, og jeg kan desværre kun optage 10 minutter ad gangen. Det er ikke så heldigt. Så, der bliver ikke noget snyd med i det her. Hovedet ikke. Det gælder om at overleve Minecraft. Det gælder om at overleve. Og om natten, så kommer der så monstre. Og der er en creeper, og en der kan springe i luften. Og skeleton med bue og pil. Skeleton er et skelet. Og en zombie, det er så en zombie. Men ja, det gælder så om at overleve. Og jeg ved ikke lige, hvad der skete for det. Vi spiller 1,8,1 lige nu. Og så tænker jeg sikkert, at 1,8,1 er ligesom udkommet, ikke også? Det er fordi, jeg synes, at 1,8 det er bare den bedste version. Der er, jeg kan ikke så godt lide, der kommer nye versioner af Minecraft, fordi hvorfor kan det ikke bare blive, som det altid har været? For eksempel ved 1,0. Der havde de jo heller ikke flere idéer om Minecraft. Men det fik de jo så. Og så begyndte der bare sådan komme updates til 1,1, 1,2, 2,3,6. Eller hvad nu man vil sige. Men ja, jeg er optaget af Bandicam. Ja, det er derfor Minecraft lægger lidt. Jeg har kun 4 GB på den nye harddisk, jeg har fået i. Så shit. Så det er ikke så godt. Men de 4 GB, det er fint nok, altså det kan jo sagtens klare alt det der, som jeg skal bruge den til spil og optage det der. Det kan du sagtens klare. Men ja. Den skal også kunne gemme videoer, men den kan ikke gemme så mange videoer, som man skulle tro, som 4 GB, men den har faktisk utrolig meget i forhold til, hvad 4 GB det lyder. Så har den seriøst meget. Altså, prøv lige at se her. Det her. Og så har jeg rigtig mange, eller jeg har 4 billeder. Så. Hvad ser den? Så faktisk er der bare svampe. LOL. Nå, shit, det lækker det her, mand. Pixler minimal. Formindsket. Minimal. Animeret blokke.
Jeg skal nok prøve at finde ud af det, sådan det ikke lægger. Men jeg er ikke sikker. Altså, jeg tænker, vi skal bruge på vandet. Eller sådan noget. Og for helvede, skal sgu da sådan noget mad. Hvor er du? Der! Der er mange. Jeg tror... Vi laver sådan en der. Og hvis I ikke ved, hvordan man gør det der, altså... Det er så, som jeg lige gjorde, bare sådan hold højre klik inde. Hvad satan er det, jeg laver? Hvad satan? Sådan der. Ej, nu blev de væk. Food. Mad. Der kom læg der. Det. Så. 3 stykker. Det var virkelig ikke meget. Vi skal også lige have et græskar. Kan vi godt sætte det? Jo. Ba-da-da-da-da-da-da. Woohoo. Nå. Ja, og det her, det er så mig. Vi bor sgu her. Det er det, vi gør. Bam. I må ikke blive overrasket over, hvordan jeg laver hus. Jeg kan godt lige bygge det sådan meget stilfuldt. Hvis man kan sige sådan. Godt lige at tingene skal være lige. Jeg kan ikke lige sådan noget skævt noget. Det puha. Ej. Og selvom det ikke ser ud som om jeg tæller, så gør jeg faktisk i hovedet. Og fordi jeg valgte det her, det er fordi jeg tænker, det kunne blive rigtig godt. Også med de der græs der. Så laver vi sådan en der. Laver sådan en der. Så smadrer vi lige den der. Så. Yes. Yes, passer. Det var ikke så godt. Jeg bruger sværet. Jeg tror faktisk, det var bedst, hvis vi lavede huset lige præcis, hvor vi spawnede. Fordi så når vi dør, så spawner vi altid henne ved huset. Så laver vi det der, og det der, så bliver det... Nu kan jeg slet ikke finde nogen i det. Nej, jeg har sgu da også lavet forkert. Sådan der. Og så fletter vi det der. Det var bare mig. Ja. Men, ja. Sådan. Det ser bedre ud. I dag. Hvad fanden? Fuck satte jeg den? What the okay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. En, to, tre, fire. Nå, men det var også ved at være slut. Næste episode vil jeg for nu, hvordan vi skal komme op af det hul. Men det var det for i dag. For Gamer Racer. Håber I nød videoen. Giv den en like eller en kommentar. Gamer Racer. Vi ses.